Ja, I læste titlen rigtigt. Vi sælger det famøse familien Mønsterhus. Det troede vi i hvert fald. Men så gik det ikke. 9 måneder efter, og vi sidder stadig i det samme hus. Jeg sidder stadig på det samme værelse og laver den samme intro til jer. Selvom der har været rigtig meget snak om, at vi skal flytte, så ser det bare ud til, at det kommer ikke til at ske. Det er jo fuldstændig umuligt for os at få solgt det her hus her i Vojens. Kan I vide hvorfor, Munden? Trods at vi har gjort en ihærdig indsats for, at huset kunne blive solgt, blandt andet har vi renoveret hele badeværelset. Så har vi sat utallige annoncer op på diverse sider, som kunne gøre, at folk ligesom havde lyst til at købe det. Hjælp heller ikke, der sker ikke noget. Vi er alle sammen bare triste, og... Men heldigvis kan vi sørge for, at der sker noget for os, mig og Leila. Så i dag, ladies and gentlemen, så sker der noget meget spændende. Nu er vi på vej ud for at se lejligheden, mand. Ja, det er jo tid. Ja. I næste måned, der bliver vi 21, så det kan lige så godt bare ske. Vi skal ud til at kigge på den første nu. Vores badeværelse. God plads. Så er vi ude. Det var vold fed. Jeg kunne godt lide det der med, at du ved sådan, det var lidt mere specielt i normale lejligheder, med at du ved sådan, I så vinduerne og bjælkerne og nymalet, og plus tænkte jeg, at han virkede voldsomt. Vi spurgte dog ikke, om vores hamster må være. Jeg tror godt, vores hamster må være der. Jeg synes en 9'er, fordi indretning og alt, de var fuldt ud godkendt. Jeg kunne sgu egentlig godt lide den. Så... Men den har du tænkt dig at have en sofa derinde? Det ved jeg sgu ikke. Hvor skal vores tv være? Hvor skal vores sofa være? Hvor skal vi have vores spisebord? Spisestole? Det er små ting. Mor og far pulled up. Jeg kan godt lide den lille altan. Ja, fordi vi har en altan. Jeg synes, det er en monsterfed lejlighed. Oh, motherfucking kæmpestor. Nu er lejer her ikke, og hvad er din ærlige mening så? Jeg synes faktisk helt ærligt, at det virkelig er stram. Hvad? Ej, jeg synes virkelig, det er fedt her. Virkelig hyggelig lejlighed. Kæmpe stor. Om 1 minut, så skal vi hen og se en ny lejlighed. Jeg kan kun se på 2 lejligheder. Let's go. Den er stor, den her. Hvad synes du? Nu er vi kommet hjem for at have set lejligheder. Vi har ikke sagt det eneste ord til hinanden på vej hjem. Make me harder. Make me beautiful. Vi har set den første lejlighed, vi var inde og se. Det var den med et kæmpe rum. Med sådan nogle mærkelige vægge. Og 2 rum. Mærkelige vinduer. Den havde pæle over det hele. Ja. Så var der nummer 2, der havde mor og far med. Nummer 3 lejlighed, vi var inde og se, det var den moderne lejlighed. Vaskemaskine, opvaskemaskine, tørretumbler. Fint skal det være. Okay, så det er 1, 2, 3. Nu lukker vi øjnene, og så rækker du den finger op i vejret, du tror, du... Så rækker du den finger op i hånden. Ja. Så rækker du den finger op i vejret, som... Det er antal fingre. Hvorfor kan jeg ikke snakke? Okay, nu lukker du øjnene, og så tager du den finger op, du... Hvad er? Hvad? Meget mærkeligt. 3, 2, 1. Nu! Du har godt lide den, Finn. Det var den bedste. Nå, så du håbede også på 2'eren. Mhm. Men skal vi så flytter vi bare, eller hvad? Ja, farvel. Kan I have det godt? Vi ses. Så ringer du bare og siger, hey. Hey, jeg vil gerne have lejligheden. Bye. Ej, kan vi bare det? Og det er som med den. Det skal I ellers gøre. Jeg ved ikke. Mors til dem. Og det er som med den lejlighed, det er faktisk allerede fra den 1. marts, man kan købe den. Det er dejligt. Ja. Det skal lige se sej ud. Ikke med sko på. Lav lige stort. Vi skal have lejlighed. Mm. Vi gør det bare. Vi gør det bare. Og så kommer det 15 flyttebloks. Nej, det kan I to, der gør. Ligesom alle de andre, de gør. Nu er det jeres tur. Ikke vores, men jeres. Lad os sige det i kor. 3, 2, 1. Fisninger! Gør det! Hvad? Hvad? Nå, men skal I så få solgt jeres hus eller hvad? Ja, tak.
Vi efterlader den søgende skue. Vi bliver bare hjemme. Prøv at tænke alle de ting, vi skal pakke ned. Prøv at tænke alle ting, vi skal pakke ned. Mm. Gør vi det bare så? Jeg ved ikke, om jeg bare kan gøre det. Prøv at tænke alle de minder, der har været i det rum her. Tror du nogensinde, vi kan få ned at bo sammen? Nej, det er jo ikke, fordi vi har gjort det i halvandet år. Gør vi det? Ja, det gør vi da. Men prøv at tænke alle de nye videoer, der også kommer. Max og Lina hjemme 1, fordi Leila er på arbejde. Max og Lina hjemme 2, fordi Leila er på arbejde. Yeah! Max! Den her video er den første af flyttesæsonen på Max's kanal. I 2024. Hvad? Vi skal bare være mega meget kærester. Så skal mor og far og Naja være helt selv. Åh, det bliver kedeligt uden os. Vi tager selvfølgelig vores hamster med. Ja. Det var det første, jeg spurgte om. Vi spurgte om ekstra tilladelse. Det var første gang, hun får lov til at gå rundt i en hel lejlighed. Og hun bare må gå rundt, fordi mine ikke er der. Den her video her, det var bare en kort introduktion til, at vi flytter. Og vi siger goodbye to boys. Goodbye to boys. From a trust no love. Og så flytter vi bare lige sådan lige ved siden af. Så, jeg håber, I vil følge med i de kommende videoer, når vi laver den her kæmpe livsstilsændring. Det er jo kæmpe, titel. Nyt titel. Kapitel. Kapitel. Ja. Det er en kæmpe titel. Like, hvis der skal komme i hvert fald mindst 15 flyttevlogs. Dagen efter vi fandt ud af, at vi ville have lejligheden, så ringte vi til vores udlejer og sagde, at vi gerne ville have den. Jeg filmede faktisk det hele, men jeg var så smart, at jeg kom til at putte slow motion på, så der ikke er noget lyd på. Men det var meget, meget tårfyldt, og mor begyndte at græde og neje og alt muligt mærkeligt. Så det var bare lige lidt åndssvagt, men Hej, det er Max og Leila. Hej. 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 Vi vil bare lige sige, at vi har besluttet os for, at vi rigtig gerne vil leje lejligheden, hvis det kunne være fedt, eller muligt hedder det. Det er det i hvert fald. Det er jeg rigtig glad for. Ja, det er vi også. Breaking news, everybody. Vi har fået en lejekontrakt til vores nye lejlighed. Det vil vi bare lige meddele. Jamen tak. Altså, I kommer til at savne, at der bliver serveret mad, at der bliver gjort rent, at der bliver ryddet op, at der bliver gået ud af skraldespanden. Du kommer især til sommer, fordi jeg var der jo bare for dig altid. Det vil jeg selvfølgelig også stadig være, men... Jeg er Max, altså, ja, Du har kendt Leila et år. Har jeg læst kontrakten da? Nej. Men der er ikke noget at gøre ved det, for vi skal under nu. Husk aldrig at læse det med småt.